Randers FC TV lige nu en snak med Kasper Lorentzen, hvor vi skal have en lille optag til Horsens kampen. Hvad er det for et hold, som gæster AutoC Park Randers her på søndag? Man kan sige, et hold ligesom os, der har det med at spille mange uafgjort. Men som også gør det godt i den seneste kamp mod Brøndby på udebane. Skaber en god kamp. Så ja, men altså for vores vedkommende uden og så kun at tale om dem, jamen, så er det jo ud over stepperne, vi skal have 3 point. Det er det eneste, der gælder lige nu. Peter, han gik meget op i det her med, at vi skulle prøve at spille 2 gode halvleje. Det gjorde vi også mod Nordsjælland. Det lykkedes så godt nok ikke at komme i pokalfinalen. Men der er vel alligevel positive elementer i spillet fremadrettet, vi kan kigge på, ikke? Jo, som du selv siger, altså, vi arbejder godt for det. Vi efterlader ikke mange chancer til dem. Vi arbejder som et hold, men jeg synes selvfølgelig, det der gør, det er, at vi skal score på vores chancer, men også, at de sidste små ting på den sidste tredjedel, hvor berøringerne skal være gode, og det hele lige skal lykkes, det mangler, og det skal vi selvfølgelig opsøge ved at arbejde hårdt, som vi gør i dag, men også få målene, fordi så lige pludselig kommer overskuddet, og så kan man mere, end man kunne i de forrige kampe. Kasper, i hvert fald sige held og lykke på søndag, og tak for det. Mange tak skal du have, og selv tak.